Hej, jeg hedder Karen, og jeg er skriftlighedskoordinator her på Ørestad Gymnasium. Og jeg er tilknyttet det, der hedder Sproglige Ressourcecenter, som ligger op på første sal i hjørnet over for ledelsens kontor. Det er jo sådan, at i gymnasiet, der læser du rigtig mange lektier, både derhjemme, og du læser også henne på skolen. Og i den her video, der vil du få nogle tips og redskaber til, hvordan du griber både læsning og lektielæsning an på den bedste måde, så du forstår og husker det, du læser bedre. Så det skal med andre ord handle om faglig læsning, om læseformål og om læsestrategier. Ja, hvad er faglig læsning for noget? Det er meget forskelligt fra almindelig læsning, frilæsning. Fordi frilæsning, det er noget, du for eksempel gør, når du ligger i en hængekøje med solbriller på, og bliver underholdt af at læse en god kriminalroman. Der læser du fra side 1 til slut, med henblik på at finde ud af, hvem morderen er. Faglig læsning derimod, det foregår ved, at man sidder ved et bord, og man arbejder på en helt anden måde med teksten. Formålet er, at man tilegner sig teksten. Det vil sige, at man læser aktivt med faglige briller på. Man kunne sagtens i danskfaget eller i engelsk arbejde med at analysere en kriminalroman. Men så ville man have faglige briller på den måde, at man ville undersøge tekstens opbygning, komposition, eller undersøge dens fremstilling af personer, eller for eksempel miljø. Og man vil bruge varierede læsestrategier, når man arbejder med faglig læsning. Og inden jeg går i gang med at sige noget om de her læsestrategier eller læseteknikker, så vil jeg lige sige noget om læseformål. Fordi det er enormt vigtigt at have et formål med det, man læser, så man ved, hvad det er, man skal fokusere på, og hvad det er, man skal have ud af teksten. Her er der et eksempel fra Dansk Grundforløb, hvor der jo i modulbeskrivelsen her, i forlængelse af lektien, er en anvisning og et formål. Anvisningen siger, at du skal kunne læse den forklarende tekst, ikke løse opgaverne. Slå ordet op på ordnet.dk, eller slå ord op på ordnet.dk, du ikke kender. Hvis der er et ord, du læser for første gang, så klik for at høre udtalen af ordet. Og så formålet. Når du har læst teksten, skal du med dine egne ord kunne forklare, hvad forskellen er på indre og ydre synsvinkel, og hvad der er karakteristisk for en jeg-fortæller, en tredjepersonsfortæller og en alvidende fortæller. Sådan et læseformål, det kan se meget forskelligt ud, afhængig af, hvad det er for et fag. Altså det varierer meget fra fag til fag. Men det er vigtigt at have et, fordi så ved du, hvad der forventes af dig. Og skulle din lærer have glemt at give dig et læseformål, så kan du altid spørge vedkommende. Ja, så vil jeg sige lidt om forskellige læseteknikker. Den første, som er den hurtigste måde at læse på, det er det, vi kalder for skimmelæsning. Her der skal man hurtigt opnå et overfladisk overblik over teksten, med henblik på at finde en bestemt oplysning inde i teksten, og med henblik på at vurdere, om hvorvidt den her tekst er velegnet til at arbejde med et bestemt emne. Vi kan tage et eksempel. Det kan være, at du i dansk har fået den opgave, at du skal lave et oplæg om det moderne gennembrud. Du kan huske, at du i 1.G har læst en tekst af Georg Brandes, så den vil du lige undersøge, om du kan bruge den. Du skal bruge et citat, nemlig af Brandes. Og så starter du med at skimme manchetten, som jo er der hovedpointerne typisk står. Der står noget med, at Brandes gør tydeligt op med romantikkens idealistiske litteratur, opstiller et nyt litterært ideal, en realistisk litteratur, der skal sætte samfundsproblemer under debat. Jamen der har du jo faktisk essensen af Brandes program for det moderne gennembrud. Så i virkeligheden behøver du ikke skimme videre, men det kan du dog godt gøre. Og noget hernede med nogle udlandske forfattere, som er en del af det moderne gennembrud. Det kunne godt være, at du kunne få brug for det. Og hvis du går videre til næste afsnit, jamen, så er der noget med nogle danske guldalderforfattere, altså forfattere fra romantikken, Oehlenschläger og H.C. Andersen, som du måske også kunne få brug for. Så hurtigt har man skimmet en tekst. Det tager ikke særlig lang tid. Så går vi videre til det, der hedder overblikslæsning. Det er også en hurtig måde at beskæftige sig med en tekst på, hvor man skal orientere sig i tekstens opbygning og indhold. Altså man skal få et overblik. Man skal hurtigt kunne få
en helhedsopfattelse af teksten med henblik på at finde nogle centrale begreber eller detaljer eller afsnit i teksten. Og ikke mindst så skal man underbygge sin forhåndsviden om tekstens emne, altså man ved noget på forhånd. Det skal vi også se et eksempel på. Vi skal nu se et eksempel på, hvordan man kan arbejde med overblikslæsning i for eksempel faget historie. Du har en lektie for om den anden industrielle revolution, Tyskland og USA. Og du har tidligere lært noget i første gear om industrialiseringen, så du har noget forhåndsviden. Men du prøver lige at få overblik. Altså, hvad er der for nogle typer af oplysninger i den her tekst? Så du kigger lidt sådan på overskrifter, og der er noget med udvikling, så der sker noget over en periode. Noget med fra midten af 1800-tallet. Her er noget med begyndelsen af 1800-tallet og indtil 1871, og så er der noget fra 1870 til 1890, okay. Og så har vi udviklingen i USA. Der er vi allerede 1776, okay. Og så er der 1830 til 1860. Der er en del sådan årstal her, og så frem til 1891. Så der er en udvikling over tid, som er interessant. Og der er noget med lokomotiver og jernbanen. Og det er jo også det, der er på det her foto. Så det skal man nok også have med på en eller anden måde. Altså det kunne godt give mening at lave en eller anden form for tidslinje. Det kunne være en konklusion på lige at have sådan fået et overblik over teksten. Og der kunne man jo så plotte det ind først, så man vidste og kunne huske om industrialiseringen. Og så ellers læse teksten igennem og få vigtige fakta ind, som angår en eller anden form for udvikling. Altså nogle skelsættende måske begivenheder. Så det er sådan et eksempel på, hvordan man kan lave overblikslæsning og gøre noget ved teksten samtidig. Ja, og så er vi fremme ved den sidste læsestrategi, nemlig nærlæsning. Og det er den grundige måde at læse teksten på. Her der skal man kunne forstå og kunne huske ikke mindst tekstens indhold, både dens overordnede sammenhæng og dens detaljer. Det skal vi også se et eksempel på, hvordan det foregår. Vi skal se nærmere på, hvordan man kan foretage en nærlæsning af en biologilektie. Du er i gang med et forløb i biologi om celler, og er nu nået til den her lektie. Og du starter med at huske, hvad var det, vi lærte i sidste modul? Hvad var det for nogle nye begreber, vi lærte om? Og prøve at repetere dem, så du har styr på dem. Og så skal du danne dig overblik over lektien, inden du går i gang med at nærlæse. Det gør du ved at læse overskrifter og billeder, det vil altså sige figurer. Så det handler om membranen i cellen og transportprocesser. Godt så. Så kigger du ned på figurerne og ser om du kan lokalisere nogle nye begreber, du ikke har stødt på før. Og der er det her begreb fosfolipid. Det har du ikke mødt før. Så det opretter du en note på. Det skal du have taget nogle notater til, når du skal i gang med at læse brødteksten. Du kigger her, der er også noget med dobbeltlag. Det må være det her, der er dobbelt, som du ikke har mødt før. Det laver du også en note på. Så går du ned og kigger på den næste figur. Det er meget smart at kigge hernede i teksten. Der er et ord, en membran, der er semipermeabel. Det har du heller ikke stødt på før, så det opretter du også en note på. Og du går til den sidste figur. Og ja, der er noget med receptor her, det har du heller ikke mødt. Og overflademolekyle, ikke i den her forbindelse. Der står også her receptor og molekyle. Så de to ord opretter du også en note på. Så du har altså 5 ord, 5 begreber, du gerne vil have defineret. Og nu skal du så nærlæse brødteksten. Og det, der knytter sig til begreberne, det noterer du. Så skulle du gerne være klædt godt på. Hvis der er noget, du ikke forstår, så skriver du det også ned, så du har nogle spørgsmål med til din lærer. Så er du klædt på, når du har gjort det, til næste dags modul i biologi. Du har nu lært om 3 forskellige læsestrategier, forskellige måder at læse en lektie på, alt afhængig af, hvad formålet er. Og du skal kunne variere mellem de her forskellige måder at læse på, alt afhængig af, hvad det er, du skal have ud af det.
Er du i tvivl om, hvordan du skal læse en lektie, om det er skimmelæsning eller det er nærlæsning, jamen så er det jo altid tilladt at spørge sin lærer. God fornøjelse.